Her sidder jeg med to af drengene fra De Nattergale. Hvem er De Nattergale? Ja, altså jeg er jo Viggo, og det er Uffe, ikke også? Og vi er rundt og spille for folk nu her med nogle af vores gamle sange og med nogle julesange og lidt forskellige. Så vi er på en dejlig tur, hvor folk er glade for det, og vi er glade for det. Ja. Så det er, som det skal være. Hvordan er det at være samlet igen, Uffe? Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Vi tog jo en gevaldig pause på en 20 år eller sådan noget, og så er vi taget ud at spille igen, og det har vi fundet ud af, det er bare super sjovt, at folk kommer og synes også, det er sjovt at høre os igen, så det er rigtig fedt. Yes. Hvorfor har I lavet sådan et julestjov? Jeg kan forstå, at I også kørt med det for nogle år siden. Hvorfor har I lavet det endnu et, kan man så sige? Jamen, det er jo, som Uffe han sagde, ikke? Også det, vi holdt en pause på 20 år. Og så der for et par år siden, der fandt vi ud af, at det faktisk var ret sjovt igen. Ikke? Også måske da vi stoppede for 20 år siden, der havde vi arbejdet så meget med det, at vi måske var ved at være lidt trætte og gerne ville nogle andre ting og sådan noget. Men nu har vi genopfundet det hele, og altså vi, der er jo sket det med julekalenderen, at den er der rigtig, rigtig mange folk, der kender, selvom den er over 20 år gammel. Og så synes vi, jamen, at tage ud og optræde her omkring juletid, det passer ligesom sammen med det. Hvordan fandt I på It's Hard to Be a Nissemand, Uffe? Det gjorde vi ud fra, at det var en historie. Med, altså, vi havde jo skrevet historien på det tidspunkt, da vi lavede sangene. Og det handlede jo om, at de der nisser, de syntes, det hele var lidt hårdt. Og specielt ham der, Hansi, han syntes, det var lidt hårdt. Og så havde vi sådan et groove, som vi havde gået og leget lidt med den der dun, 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 dun. Og så begyndte vi at improvisere lidt henover den, for at finde en melodi henover, der handlede om, at hvor hårdt det var at være nisse. Og det må være virkelig hårdt. Ja, det er super hårdt. Det er super hårdt. Hvordan har det med, at The Julekalender bliver vist i gang, på gang på gang på tv? Jamen det er jo fantastisk, at folk de har lyst til at se den igen og igen. Da vi lavede den for langt over 20 år siden, da kunne vi jo ikke vide, at det var sådan noget, der ligesom blev ved med at gå igen. Så det kan man ikke regne ud sådan noget, vel, men at det er blevet sådan, det kan man jo kun være glad for. Og ja. Hvordan er det at drage Danmark rundt med jeres juleshow? Jamen, det er virkelig sjovt og hyggeligt, fordi der kommer så mange, og der er sådan en hyggelig stemning i salen, når vi spiller. Altså, det er sådan en... Det er sådan, faktisk sådan lidt en juleagtig stemning, uden at der sådan er pyntet op til jul. Så er der alligevel sådan en varm stemning i salen, så det er rigtig hyggeligt. Og sådan lidt fest over det hele. Ja. Både på scenen og blandt publikum og sådan noget. Vi synes, det er lidt en fest at rejse rundt, ikke også? Jo. Ja. Hvordan er det at spille alle rollerne i et julekalender? For det er jo, ja, det er jo ikke nogen hemmelighed, at I kun spiller rollerne selv, jo. Mm-hmm. Jo, det var jo sådan, vi fik det lavet, ikke også? Og de der nisser, det er jo nogen, vi sådan har opfundet hen ad vejen med det der dansk, engelsk og sådan nogle ting. Og de andre, Ole for Gertrud og sådan nogle, det er mere nogle bonderøve. Det er der, hvor vi kommer fra, så det er lige til højre benet, ikke også? Men så er det jo heller ikke flere roller, fordi vi har sådan set to hver. Poul Bundgaard var der med som gammel. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Gammel, ja. Ham var der ikke nogen af os, der spillede. Nej. Det var ham selv. Det var i version 2, måske. Ah, det skal du nok ikke regne med. Nej, det tror vi ikke rigtigt. Okay. Den er ligesom fortalt, den historie. Jo. Ej. Hvordan ser fremtiden ud for De Nattergale? Kommer der noget musik ud fra jer? Det ved vi ikke rigtigt. Vi har det, nu er vi på den her turné, og når vi laver sådan noget, så har vi det altid sådan, vi snakker ikke fremtid. Vi snakker først om det bagefter, når vi er kommet hjem, turnéen er slut, så kan vi lige finde ud af, jamen har vi lyst til at lave noget mere. Så vi lægger ikke sådan fremtidsplaner nu, i hvert fald. Så det er der ikke rigtig nogen, der ved. Og her til sidst er det jo ved at være, så kunne mediehuset godt tænke os, når vi er inde og ser jeres show, at I måske sendte en julehilsen på Gertrud og den manér der. Ja, nu er Gertrud jo lige til stede, men
Men altså, altså i gru og jul, og det er da bort dejligt, at I har den her TV-kanal. Det kan vi godt lide, når vi får besøg af jer. Og hvad med dig? Det ved jeg nu ikke rigtigt. Bor. Tak skal I have, og god grund. Særligt ønsker vi. Ja. Tak. Tak skal du have. Selv tak.